Hej folkens. I dag så skal jeg vise jer noget i det her lille fine soveværelse, jeg sover i. Og der er selvfølgelig en trappe derhen. Jamen, se. Der er en fuglerede midt i mit vindue. Dejligt. Og ja, som I kan se, så har jeg gode negle på det. Hvor lange de er. Så den her. Og den her negl er flækket i dag, men den er stadig lang. Prøv her. Og hvis I kan gøre det her derude, så smid et like. Og der er et spørgsmål. Hvad for en slim kan det snart? Hej. I love you.